Iversen. Ja, København har et alvorligt problem i deres returløb. Der er ingen, de er slet ikke organiseret. De ved ikke, hvem der løber hjem til hvem. Og det skaber alt for store muligheder for Silkeborg, som er virkelig velovervejet i deres kontrafelt. Og så får de også returen, og den udnytter Rikke Iversen. Ja, hun viser den lige først. Trine Troelsen og Janne i omgang, så kommer den ind til Rikke Iversen. Anne-Mette Hansen sætter sig igennem. Men svaret kommer altså hurtigt. Rikke Iversen. Og det her, det er Silkeborg Mål, der kan spille på hjemmebane nu. Ja, nu er vi jo faktisk der, hvor de kan afse lidt over det nye format. Hvor målscoren ikke tæller med, fordi det havde været sjovt. 29-23. Silkeborg Mål tager første kvartfinalestik her i Frederiksberghallen.